Velkommen til anden bibeltime her i Bibelsommer 2020. Det er en bibeltime med titlen, Når Jesus og jeg ikke er på bølgelængde. Og igen velkommen til dig, Lasse. Tak. Tak fordi du endnu en gang vil udlægge Guds ord for os. Gerne. Og vi vil lige begynde med at bede. Ja. Evig almægtige Gud, far i himlen, tak fordi vi igen kan få lov til at dykke ned i dit ord. Tak at vi igen kan få lov til at lære dig bedre at kende. Jeg beder, om du vil åbne ordet for os, så vi kan få lov til at opleve, at vi kan komme på bølgelængde med dig. Jeg beder, om du vil være med Lasse. Giv ham det, som han skal give videre til os. Far, vi beder om din velsignelse. I Jesu navn. Amen. Værsgo til dig, Lasse. Tak for det. Ja, velkommen til den her anden bibeltime ud af tre, hvor vi arbejder med det her emne, kristen liv eller liv i Kristus. Altså det med, hvordan vi lever et liv i Kristus, og ikke bare et kristen liv, hvor at, det kun er vores handlinger og troens yderside, der bærer præg af, at vi er kristne. Vi er optaget i de her bibeltimer og prøve at finde ud af, hvad det betyder, når troen på Jesus præger mig indefra ud, i stedet for, at det bare er nogle handlinger, jeg gør. Når det simpelthen er relationen til Jesus, der får lov til at sætte dagsordenen i mit liv. På den her, i den her bibeltime, der vil jeg prøve at se på, hvordan det er, eller hvorfor det samtidig kan være, at Jesus og jeg, vi ikke altid er på bølgelængde. Hvorfor jeg ikke altid forstår ham. Hvilket måske også forklare, hvorfor at jeg ikke altid synes, at han forstår mig. Vi skal gøre det ved at kigge på en tekst fra Markus evangeliet kapitel 8, som tydeligt viser, hvordan at disciplerne og Jesus, de samtidig havde problemer med det her med at forstå hinanden helt, hvor der ikke altid var helt bølgelængde. Men før jeg gør det, vil jeg bede ganske kort sammen en gang til. Jesus, vi beder dig om at tale til os nu, for vi ønsker at lytte til dig. Som sagt, Markus evangeliet kapitel 8 skal vi starte ud med og her læse om, hvordan at Jesus og hans disciple ikke altid kommunikerede sådan super godt sammen. Det er fra Markus 8, vers 12-20. De havde glemt at tage brød med, og det er altså disciplerne. De havde glemt at tage brød med, så de havde kun et enkelt brød med sig i båden. Og Jesus befalede dem, se til, at I vogler jer for farisæernes surdej og Herodes surdej. De talte med hinanden om, det var fordi, de ikke havde brød med. Da Jesus blev klar over det, sagde han til dem, hvorfor taler I om, at det er fordi, I ikke har brød med? Kan I nu ikke fatte eller forstå, er jeres hjerte så forhærdet? Kan I ikke se skønt i øjne? Kan I ikke høre skønt i ører? Husker I ikke, da jeg brød 5 brød til de 5.000? Hvor mange kurve fulde? Hvor mange kurve fulde af stykker I da samlede? 12, svarede de. Eller dengang med de 7 brød til de 4.000, hvor mange kurve fulde af stykker I da samlede? 7, svarede de. Og han sagde til dem, forstår I endnu ikke? Sammenhængen her, den er, at Jesus og hans disciple, de er på vej til Bethsaida, som ligger i nordenden af Genesarets sø. Så de sidder altså i båden, da det her sker. Og der sker det, som nogle af os i hvert fald har oplevet før, pludselig kommer i tanke om noget, vi har glemt. Jeg for eksempel samtidig har taget afsted flere gange til at sidde uden mit kørekort, når jeg skulle ud at køre. Eller en gang er på vej til et sommerhus, hvor jeg er 50 km hjemmefra, kommer i tanke om, at nøglen hænger hjemme i vores nøgleskab derhjemme. Det kender alt til det der. Men Jesus, han taler ikke om mad. Jesus er ikke ved at henvise til, at de ikke har fået mad med. Han taler om, at de ikke skal lade sig påvirke, eller deres tro påvirke af farisæernes surdej og af Herodes surdej. Men det mener han, med farisæernes surdej, mener han den vantro, farisæerne havde, altså ikke tro mod på Jesus, som kendetegnede farisæerne. Og med Herodes surdej taler han om den gudløshed, som kongen Herodes han udviste i hele sit liv, blandt andet og særligt, da han lagde Johannes Døber, altså Jesu forgænger, han har sagt, eller ham, der beredte vejen for Jesus, da han lader ham slå ihjel for at gøre sin papdatter tilfreds, da hun danser for ham. Vi vender tilbage til det
lidt senere. Men det er altså det her, Jesus egentlig vil advare imod. Det er det, der er hans anliggende. Og da han så opdager, at de taler om de har nogen madpakke med, så bliver han noget spids og noget irriteret, som vi kan læse i den tekst her. Og han henviser til de bespisningsunder, som de har været med til, og siger, jamen, I ved da godt, hvad det her er. I ved det godt, at mad er ikke problemet. Så altså, der sker det, at Jesus, han siger noget, disciplene, de forstår det ikke, og Jesus, han irettesætter disciplene og spørger, om de endnu ikke har forstået, hvem det er, han er. Jeg ved ikke, om det virker genkendeligt for dig i din relation til Jesus, at du ikke helt forstår, hvad det er, han siger til dig. Det her, det er ikke et enkeltstående tilfælde, når vi læser om det her hos Markus. Det sker flere gange i det Nye Testamente, at Jesus og disciplene ikke rigtig forstår hinanden. Så vi kan spørge os selv, hvorfor er det sådan? Hvorfor er det så svært at fange, hvem Jesus han er? I den første bibeltime, der taler vi om den her dobbelthed i, at mange vil gerne afskaffe Gud, eller det religiøse i hvert fald, og samtidig med er det sådan, at langt de fleste af os faktisk ønsker, at der er noget, der er større end os selv. Der er noget større i den her verden. Det vil vi gerne have. Det her ønske om noget større, det kan lede os til Bibelens Gud. Men det er faktisk ikke en garanti for, at når det så gør det, så griber jeg troen. Jeg ligesom holder fast i, eller finder ud af, hvem det er, Gud han er. For selvom vi er religiøse, så er vi også ugudelige. Gud han er ikke nødvendigvis det mest oplagte svar på vores religiøse søgen. Det har coronakrisen på mange måder egentlig illustreret for os. Da Danmark og resten af verden lukkede ned, der var vi flere, som håbede, at det her det kunne blive en mulighed for, at flere mennesker de måtte vende sig mod Gud. Det var der også mange, der gjorde. Læst i Kristeligt Dagblad, at pandemien får interessen for bøn til at stige på verdensplan. Og det er jo fantastisk. I 8 ud af 10 lande, der var der en stigning i søgninger på bøn på Google. Og det var uanset, om det var et rigt eller fattigt land. Det, som sådan set afgjorde det, det var, hvorvidt det var et land, der var vant til religiøsitet i forvejen. Altså enten var et kristen eller muslimsk land. Så det, som gjorde forskellen, det var, vidste man, hvor man skulle gå hen med sin bøn om hjælp og indgriben. Derfor så er det heller ikke så overraskende, synes jeg i hvert fald ikke, at Danmark og de andre skandinaviske lande hører til blandt de 2 ud af 10 lande, hvor der ikke var nogen ændringer i søgninger på bøn og relaterede emner på Google. For en sociolog, som er vedkommende, der stod bag den her undersøgelse, der bekræfter det her billede af, at religiøsitet det er et redskab til at håndtere pres. For mig som teolog, der bekræfter det her, at når vi ved, hvor vi skal henvende os, når krisen opstår, så gør vi det også. Når vi har så at sige aktiveret vores religiøse søgen, eller den har fundet et hjemsted, så ved vi, hvor vi skal gå hen med vores bøn om hjælp og om indgriben. Artiklen her, den melder ikke så meget om, hvad man så stiller op i et cirkulariseret land som Danmark, i den her, når man ikke søger på bøn, hvor man så stiller op med sine spørgsmål. Og det er heller ikke det afgørende her. Det afgørende er, at vi tilsyneladende ikke er selv finder de der religiøse løsninger, som kan være bøn, kan være andre former for tilbedelse, som vi benytter os af, når vi oplever noget, der er svært, når vi bliver overvældet af noget, eller ikke eller kommer til kort. Det siger noget om, at tro på Gud, det opstår ikke bare ud af det blå, når vi er i knibe. Det siger også noget om, at vi har brug for at blive guidet i, blive fortalt, hvad er bøn, hvad er tro. At det ikke bare er noget, der ligger på ryggraden af nogen, som en mulighed.
Og faktisk ikke engang for os, som er kristne. For der er noget i os, som har det svært med Gud. Og igen, det er på trods af, at vi også har en søgen efter noget større. Hvorfor er det sådan her? Det kan jeg på ingen måde give et enkelt svar på. Og jeg ved ikke engang, om det, jeg skal sige nu, er et fyldestgørende svar. Men jeg har overvejet 4 aspekter af et svar, som måske kan hjælpe os ind i den her overvejelse om, hvorfor er det, det er så svært for os at søge Gud og forstå ham og tage ham ind i vores liv. For det første, at Jesus han er en provokation. For det andet, at han er guddommelig. For det tredje, at Jesus skal åbenbares. Og for det fjerde, at tro, det er noget, der er dynamisk. Vi ser på dem en for en. Jesus han er en provokation, og det ser vi allerede i Bibelen. Jesus samtidig, der blev mennesker omkring ham provokeret af det, han sagde. De jødiske ledere, som han har advaret imod i den tekst, vi lige læste, de blev provokeret af, at Jesus han gjorde op med de foranstaltninger, som farisæerne havde sat op, at man skulle opfylde for at være en rigtig og god jøde. Og Jesus han gør jo også op med Herodes surdej. Og på en måde så viser de her 2 sider, altså farisæerne og Herodes, 2 vinkler eller 2 fronter, Jesus han provokerer. Den fromme front, altså det at vil gøre, vil frelse sig selv, som er i bund og grund af farisæernes motivation for at sætte de her selvopfundne trossystemer op, som de har lavet. Men Jesus provokerer også den anden side, altså der, hvor jeg egentlig har ikke ønsker at følge Jesu lov, men hvor Jesus alligevel siger, du skal faktisk leve et liv, der bærer præg af, at du kender mig, hvis du vil være et troende menneske. Fordi med Herodes der, han var godt nok jøde, men han gik ikke meget op i at være lovtro. Han gjorde, hvad han ville, og han levede, som han havde lyst til. Og det har altså ført til, at Johannes Døber havde i tale sat over for ham, at det var forkert, det han havde gjort. Det han havde gjort, det var, at han levede sammen med sin brors kone. Og Johannes Døber var kommet i fængsel, og altså til sidst blev slået ihjel. Så Jesus provokerer altså til 2 sider. Han provokerer det fromme eller de fromme, og han provokerer de ufromme eller det ufromme i vores liv. Og det er egentlig det, han vil sige noget om i den her tekst. Det er egentlig det, han er på vej ved at tage de første skridt til at sige noget om, da han taler til disciplerne her. Og det her, det gælder sådan set også for os i dag. Der er noget fromt og noget ufromt i os alle sammen. Det fromme, det er, at vi gerne gør os fortjent til Guds nåde og Guds kærlighed og Guds frelse. Vi vil gøre det så godt, at Gud han kan sige, du er et godt menneske, dig vil jeg frelse. Det ligger dybt i os, at vi gør os fortjent til Guds frelse. Det fromme i os vil gøre det. Samtidig er det ufromme også en del af os alle sammen. Det, at vi har lyst til at gøre op med Guds vejledning og Guds bud om et godt liv i efterfølgelse af ham, fordi vi synes ikke, det er en frihed, men oplever det måske mere som en binding eller som en begrænsning af os selv. Men selvom Jesus provokerer det her, så er der en provokation, der er større. Og det er nemlig, at Jesus siger, du har brug for mig. Uanset hvor from eller ufrom du er, så har du brug for mig. Det siger Jesus. Du frelser ikke dig selv, hverken ved at forsøge at gøre dig bedre, end du er, og heller ikke ved at lade som om, at jeg ikke findes. Der er ikke noget af det her, der frelser dig. Det er der kun én ting, der gør, og det er mig. Sådan siger Jesus. Og det er dybt provokerende. Det er dybt provokerende, at Jesus siger, at jeg er afhængig af ham. Vores naturlige religiøsitet søger mod noget, som er større end os selv. Og derfor er det lettere for mange at forlige sig med tanken om Gud, som er skaber og fader og almægtig. Det er at få ind på lystavlen, at vi faktisk har brug for mere end det her, der sådan kan gribe os, når vi bliver usikre, men at vi har brug for en frelser. Der var engang en bog, som er udgivet før jeg blev født også, som hedder Gud ja, men Jesus.
Og jeg synes, det er en utrolig god titel, at den forklarer på en fin, utrolig klar og tydelig måde, at der er en udfordring for os her. Gud har jo det fint med, men Jesus er altså en provokation. Og jeg tror, at det her med provokation er første led eller første aspekt af forklaringen på, hvorfor vi kan have det svært med Gud. Guds søn er provokerende. Det næste aspekt, det er, at Jesus han er guddommelig. Det overnaturlige, det som er umiddelbart, i hvert fald irrationelt, det har vi svært ved, mange af os. Det er i hvert fald unaturligt for os. Vi ser tydeligt, at disciplerne ikke forstod, hvad Jesus talte om, da han sagde det her med surdejen. Og for disciplernes vedkommende er det ikke fordi, de var imod Jesus, eller var i opposition til ham, ligesom farisæerne var, og ligesom Herodes var. Men de havde alligevel svært ved at forstå ham fuldt ud, selvom de ikke var i opposition. Og da Jesus bliver klar over, at det er det her, der foregår, så siger han til dem jo på den her lidt spids måde, hvorfor taler I om, at det er fordi, I ikke har brød med? Kan I nu ikke fatte eller forstå, at jeres hjerte er så forhærdet? Kan I ikke se skønt i jeres øjne? Kan I ikke høre skønt i jeres ører? Husker I ikke, at der er brød, de fem, brød til de 5.000 osv.? Altså, det er jo lige før, at Jesus han lyder som Egon i Olsenbanden, der står og skælder Kjeld og Benny ud og siger, skidesbræller og klamphugger, og hvad det er, han finder på at kalde dem. Og den anden side af det giver sådan set også mening i forhold til det billede, fordi disciplen, de er bare optaget af at få noget at spise, ligesom Kjeld og Benny ofte er i Olsenbanden. Men Jesu pointe er, at det her det handler ikke om mad. Mad, det skal vi nok få. Det er ikke problemet. Der er noget langt vigtigere på spil. Der er noget langt større, som I skal være opmærksom på. Men på øvrigt, siger Jesus så, når vi nu taler om mad og bespisningsunder, har I slet ikke forstået, hvem jeg er, da jeg gjorde de her under, hvor der var alt det her mad til over os? Har det slet ikke åbnet for jer, hvem jeg er? Forstår I endnu ikke, siger han. Det her det handler ikke om, at disciplerne de er dumme, eller de ikke kunne tænke abstrakt. Det her det handler om, at det overnaturlige og det irrationelle, det er ikke naturligt for mennesker. Og det er heller ikke nødvendigvis det, der overbeviser os. Disciplerne de havde set Jesus gøre under, men de havde endnu ikke forstået, at det betød, at han var Guds søn. For når Jesus er Guds søn, og det tror jeg, han er, så betyder det, at han kan gøre under og mirakler, som overskrider naturlove, og som overskrider det, der er logisk, og det, der er den naturlige begrænsning. At Jesus er Guds søn, det betyder, at hans ord, de har en autoritet. Så den, der vil tro på ham, også må følge ham, både i liv og i handlinger. Egentlig her med, at troen har en yderside, som vi har talt om tidligere. At Jesus er Guds søn, det betyder, at den grænse, som altid har været mellem det guddommelige og det menneskelige, den er overskredet, eller der er bygget bro mellem den. Det her, det betyder, at for os, som gerne vil tro på Jesus, så må vi på en eller anden måde overgive os til det guddommelige, og til det, der kan virke irrationelt. Jeg kan tænke for mit eget vedkommende, jeg er vokset op med tro, og for mig har det ikke været en svær overgang, fordi jeg har ligesom, det har været en del af mit verdensbillede fra min barndom af. Men når jeg taler med et ikke-troende menneske om kristendommen, og når jeg skal begynde at sætte ord på, hvorfor jeg mener nogle ting, hvorfor Bibelen for eksempel er en autoritet for mig, så begynder jeg at komme ind og røre ved nogle kategorier, som jeg godt kan mærke, det er fremmed for et menneske, der ikke anerkender det guddommelige. Måske genkender du det her. Måske har du selv taget skridtet fra ikke at kende til det guddommelige eller det religiøse, til nu at gøre det. For os alle sammen, der viser det her, at der er en stor forskel på den menneskelige verden og på den guddommelige, og der i høj grad er brug for, at Jesus binder det guddommelige og det menneskelige sammen. Og det fører os til det tredje aspekt, at Jesus skal åbenbares.
Og hvis du har det sådan nu, det er jo nærmest umuligt at tro. Altså, det bliver så besværligt, det hele, og vi har jo kun, der er kun modvind på cykelstien her. Så er der altså håb her. Vi har talt om, at det er provokerende, at Jesus insisterer på, at vi har brug for ham. Vi har talt om, at hans guddommelighed er fremmed for vores menneskelighed. Og når vi ser på samtalen her mellem Jesus og disciplene, så er det ham, der mangler en adapter, eller en, der oversætter, for tingene til ligesom at hænge sammen. Sådan at det, Jesus siger, det kan vække genklang og vække forståelse i Jesu liv, og det ikke sådan går på tværs af hinanden, som det, vi oplever i den her tekst, vi læste før. Der er noget, der skal forbinde de her to verdener, så behovet for Jesus, det bliver tydeligt for disciplene. Derfor så skal Jesus åbenbares for os. Ordet åbenbar betyder, at noget kommer til os udefra, bliver vist os, hvad det er udefra. Og netop fordi vi er mennesker, og Jesus er Gud, så kan vi ikke bare sætte os ned og tænke os frem til, at så får vi styr på det, hvis vi bare bruger hjernekapacitet nok på det. Og vi kan endnu mindre tænke os frem til, hvordan sådan en som Jesus, han skulle frelse os. For os er det meget mere naturligt, at vi skal prøve at frelse os selv, eller ved at gøre os fortjent til at blive frelst. Men Jesus viser altså en anden vej. Og det er den, som skal åbenbares for os, vises for os. Og det gør Helligånden. Helligånden er som den adapter, der skal åbne os for at kunne gribe Jesus i tro. Jesu guddommelighed er i sin natur så fremmed for os, at vi har brug for hjælp til at gribe den og forstå den og tro den. Det er ikke fordi, at Jesus er fremmed. Det er egentlig heller ikke fordi, at den distance, der er mellem ham og os, er uovervindelig. Men det er fordi, at Jesus han er den, han er, og det, han kommer med, er fremmed for den, jeg er, og det, jeg kommer med. Vi har brug for Helligåndens hjælp til at forstå og til at tro, hvem Jesus er, og at det, han kommer med, giver mening for mig. Så tro på Jesus er ikke noget, der sker, fordi at jeg har et bestemt religiøst gen, eller jeg er sådan særligt disponeret. Tro på Jesus er altid på trods. Sådan er det i sin natur. Derfor er det en velsignelse, at Jesus bliver åbenbaret for mig af Helligånden. Det fjerde aspekt, vi skal have med her, det er, at tro er dynamisk. Og nu går vi fra at tale om, hvem Jesus er, til at se på vores eget, til udgangspunkt i vores eget perspektiv, hvordan vores modtagelse af ham fungerer. Fordi tro er én ting og to ting på samme tid. Tro det er overbevisning om, at Jesus er Guds søn, troens inderside. Den tro, den frelser mig, uanset hvordan jeg oplever det, det er troens inderside. Det er det, vi talte om tidligere. Det er min erkendelse og min modtagelse af Jesus. Men tro er også en voksende erkendelse. Det er noget, som modnes. Noget, som præges af den, jeg er. Af min historie, af hvilket input, hvad der kommer til at præge mit liv og min tro og min historie og mine erfaringer. Her taler vi egentlig om en blanding af troens yderside og inderside. Igen er disciplerne gode eksempler for os på det her. Vi læser her i Markus evangeliet kapitel 8, vi læste fra tidligere, at de tror på Jesus. Ellers var de jo ikke fulgt efter ham, gået med ham. Men der er alligevel noget, de ikke helt har fanget. Deres tro er på en eller anden måde umoden. Vi ser senere i det her kapitel 8 i Markus evangeliet, at Peter, apostlen Peter, han faktisk sådan meget direkte erkender og bekender, Jesus, du er Kristus, Guds søn. Så det har vi jo erkendelsen helt tydeligt, og lige efter, så er han ved at forhindre Jesus i at vil fuldføre sin frelsesgerning, fordi han siger, hvis du skal slås ihjel, det må ikke ske, det vil jeg kæmpe imod. Jesus, eller Peter forstår jo ikke helt, hvad konsekvensen af hans erkendelse af Jesus er. For det er jo netop, at han må lade Jesus gå hele vejen til Golgata. Prøv at tænk på dig selv.
Måske kender du også til det her med, som overbevist kristen, at der er ting, der stadig forstyrrer din tro. At tvivl stadig dukker op i dit liv. At selvom du har læst Bibelen i lang tid, og læst den hele måske, og læst den flere gange endda, så kan du stadig blive overrasket over Jesus, blive udfordret af, hvem Jesus er, og noget af det, han siger i Bibelen. Det er troens natur. Det er troens natur, at det her, det sker. Fordi tro udvikles og modnes. Selvom tro er en dyb overbevisning, så det er også noget, der udvikles og modnes. Og at det er sådan, at troens natur er, det betyder også, at vi hele tiden er undervejs. Vi kan hele tiden lære Jesus bedre at kende, også når vi har kendt ham i mange år. Det er derfor, Gud har givet os Bibelen, sit eget ord. Fordi at han her vil vise mere af, hvem det er, han er. Det er derfor, vi udfolder den på alle mulige måder. Forkyndelse, undervisning som nu, i kunst, i musik, på alle mulige måder, i fællesskaber, hvor vi taler om troen osv. osv. Så troens natur er altså, den er dynamisk, den udvikler sig. Og i det er der altså også et udsving i troen. Så min modtagelse af Jesus kan altså også have udsving. Jeg ved ikke, om de her fire elementer er et svar for dig på, at det religiøse menneske er ugudeligt. Eller jeg ved ikke, om det her med, at de her fire elementer er et svar på, hvorfor det religiøse menneske er ugudeligt, egentlig gør det lettere for dig at tro. Jeg ved ikke, om det forklarer for dig, hvorfor jeg kan opleve det som om, at jeg ikke er på bølgelængde med Jesus. For mig har det selv været en hjælp til at forstå, hvad det er for noget, jeg har med at gøre, når jeg tror. Hvad det er, der er troens natur og troens præmisser. Det tydeliggør for mig det her, at troen, det er hverken noget, jeg skal hjælpes ind i eller lære at kende indefra, før Jesus. Jeg kan ikke hjælpes ind i troen. Jeg kan ikke lære den at kende indefra, før Jesus han har hjulpet mig til det. Før Jesus har hjulpet mig ind i relationen til ham, før vi er på bølgelængde. Men endnu mere, så hjælper det her mig til at se, at det ikke mig selv og min præstation eller mangel på samme for så vidt, som er det afgørende for, at troen er der, og det er slet ikke det, jeg skal vurdere min tro på. Jeg skal vurdere min tro på, hvem det er, jeg tror på, hvem min tro er rettet imod. Jesus åbenbarer for os alle, hvem han er. Jesus ønsker at vise os, at han er Guds søn, den, som har bygget bro mellem det guddommelige og det menneskelige. Og det betyder, at han kan, og også at han vil, frelse os. Og det er det, jeg skal bygge min tro på, og det er der, jeg kommer på bølgelængde med Jesus. Lad os bede kort sammen. Jesus, vi beder dig om at åbenbare dig for os, og vise dig for os, og overvinde den modstand, der er i os mod dig, så vi kan se dig som den, du er. Så vi kan forstå dig. Og lad dig præge vores liv. For det vil vi egentlig gerne, Jesus. Vi ønsker at leve i efterfølgelse af dig. Vi ønsker at ligne dig mere. Vil du gøre det under, at det måske er din ånd? Amen. Lige om lidt, så er der igen nogle spørgsmål, som du kan bruge til overvejelse og eventuel samtale. Inden du får de spørgsmål, så vil jeg lige kort reklamere for en af de ressourcer, vi har i Bibelæseringen, som vi har lavet sammen med blandt andet Indremissions familiearbejde og Danmarks Folkekirkelige Søndagsskoler, som hedder Hæng ud med Gud. Og når jeg tager det her frem, så er det også lidt for at give et helt konkret redskab eller input til, hvordan er det, vi kan etablere forbindelse mellem os selv og Jesus i hverdagen. Det er blandt andet ved at være sammen med ham i hans ord. Og det kan vi både gøre hver for sig, men også som familie. Og det er det, Hæng ud med Gud gerne vil. Det er en bibellæseplan til familier, som lægger op til, at man læser et kort stykke,
og så er der en kort forklaring, og så er der en spørgsmål til samtale. Og det handler om at en hjælp til at give sprog for det her med tro, både for voksne og for børn, for at man kan gøre det sammen. Og egentlig ja, en hjælp til at komme på bølgelængde med Jesus. Så overvej det her. Gå ind og kig på hjemmesiden hængudmedgud.dk og læs mere om den her ressource, som kan være sådan et helt konkret eksempel på, hvordan I jeres familie kan arbejde med, hvordan er det, vi fremmer kommunikationen mellem os og Jesus. Ja, tilbage til de her spørgsmål. Jeg har sådan to overordnede spørgsmål, så er der lidt underspørgsmål til. Det første er, beskriv din tro på Jesus med nogle få sætninger. Hvad kendetegner din tros relation, og hvilke udfordringer er der i den? Næste spørgsmål er, disciplernes tro modnes over tid. Hvad kendetegner en moden tro? Hvordan modnes tro? Oplever du, at din tro er modnet eller vokset eller har ændret sig, siden du kom til tro? Hvad kan man gøre, hvis troen er gået i stå? Altså, det her det handler meget om at forholde os til vores tro, men også at se, hvordan er det, hvad er det, hvor er det, vi kommer ind i nogle blindgyder, hvor vi bliver ledt væk fra Jesus. Så værsgo at overveje de her spørgsmål, og så tales vi ved i morgen.